spændende date her på TV3. Se Blind Date hver tirsdag kl. 20 her på TV3. Vi fik McDonald's ture med det mor ikke holde børnefødselsdag. Fona og IBM har pakket markedets stærkeste PC-tilbud. 300 MHz IBM Aptiva. Med 6 GB harddisk. 64 MB RAM plus 12 måneders Opasia internet til kun 9.999. IBM Aptiva med 12 måneders Opasia til kun 9.999. Og nomineret til en Oscar for bedste film og manuskript. Se Hugh Grant og Andy McDowell i 4 bryllupper og en begravelse. Hi. Here's your script. We're ready for you on set. Action. Ghettonet præsenterer søndagsfilmen på TV3.